Så for helvede da! Endelig! Jeg har lige fucking skiftet flue. Første kast med den her flue. Og så skal jeg kræfte med jeg får et svin på, mand! Er du så færdig? Prøv nu at se den! Jeg tror, det er en pikebrim. Nej. Jeg må ikke miste den her. Nej. Prøv nu at se den. Jeg har lige stået og skiftet flue. Tag et kast. Ikke engang et seriøst kast. Så ser jeg den her. Lige kom hen. Jeg striber en gang, stopper, og så kommer den bare og sluger den. Fuck, hvor fedt. Okay. Vi skal bare derind. That's all. Nej. Hvor er du flot, mand. Oj, hvor er du flot. Oj, hvor er det latterligt, det her. Prøv nu at se. Ja, du en smuk fisk. Jeg tror, det er min største, den her. Det må det næsten være. Jeg kan ikke lide. Er du så færdig? Lige så stille. Nice and quiet. Boom. That is my biggest pike brim. Sådan ved jeg. Prøv nu at se en fisk også. Lad os få nogle hurtige billeder. Smuk den lidt hurtigt. Du er lige præcis 40. Nej, hvor er du stor. Fuck, en fisk altså! Ikke helt lige. Prøv nu at se den fisk her. Oj, hvor er den vild altså. Men hvor er du en fantastisk fisk altså. Den her, det er... Det er det hele værd altså. Nøj. Lad os få den released. Okay,